Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det er jo 2 uger siden jeg sidst har filmet en vlog. Ups. Jeg vil gerne filme de næste 2 dage, fordi i morgen der skal jeg sgu til min allerførste HYROX. Og jeg var sådan, jeg er jo nødt til at få evig den dag. Også bare fordi jeg ved, at der er så mange af jer, der er interesseret i generelt til det her med HYROX. Og det her med at kunne tage os lidt mere bag omkring det hele, hvordan det sådan foregår. Og hvad man eventuelt gør for sådan at prep sig inden det. Nu er det jo min første, så jeg har jo aldrig gjort det før. Men i dag i forhold til kost sådan helt generelt har jeg stor fokus på selvfølgelig at få carbloadet en del i og med, at det benefitter mig i morgen. Derudover så kører jeg complete rest day. Skal selvfølgelig gå min skridt, men ellers er der ikke sådan super meget andet i det end det. Så ja, og ellers så tænker jeg egentlig bare at tage med på dagen. Den består egentlig af super meget arbejde i dag, hvilket er super kedeligt. Men jeg synes egentlig, det kunne være meget sjovt lige at sådan tage den her dagen inden fase med-agtigt, hvis det giver mening. Så nu vil jeg lige starte med at lave 2 riskiks med peanut butter, fordi at jeg har brug for koffein i dag, også i dag, fordi jeg skal filme en hel masse. Og jeg drikker aldrig koffein på tom mave, hæk derude, så derfor starter jeg altid lige med at spise 2 riskiks. Jeg har sådan nogle slim riskiks, hvilket sådan er min kæmpe go-to pt. Og det er seriøst, fordi at der er kun sådan noget, ja, der er sådan 18 kalorier i en. Og normalt så er der sådan cirka 60 i sådan en her. Så selvfølgelig er der så heller ikke lige så meget gods i den, men i og med sådan, det her ikke ser ikke som et måltid, det ser bare som, at man skal have noget i min mave, så giver det super god mening. Derudover så er jeg faktisk også fokus på ikke at få specielt meget fedt i dag, så det her bliver nærmest også sådan en af de få fedtkilder, jeg rent faktisk kommer til at prioritere before the race. Så lige prøver sådan at finde ud af, om jeg skal have købt en syltetøj til i morgen, fordi jeg kunne godt tænke mig at have måske syltetøj og riskiks med derud. Så nu må vi lige se, og i morgen der skal jeg synes bare stack op på energidrik, Gatorades, electrolytes, everything. Fordi vi skal først op til eftermiddag, hvilket jeg er virkelig miv over, fordi at jeg er et morgenmenneske. Jeg performer bedst om morgenen, bilder jeg mig selv ind. Men så må jeg prove myself wrong i morgen. Og jeg er jo typen, der nærmest ikke tager noget peanut butter på, fordi så godt kan jeg slet ikke lide peanut butter, men jeg synes, the combination is very nice. Så ja. Apropos hydrering, electrolytes. Jeg blander altid mine elektrolytter med min kreatin, fordi så husker jeg at få taget begge dele. Det er jo det der med at finde mulighederne. Finde de ting, der giver mening for en selv, så man husker at få gjort tingene. Seriøst, det er også nogle gange, der gør, at man ikke sådan lykkes. Det er fordi, man ikke får gjort tingene eller glemmer tingene. Så jo mere man kan bruge andre ting til at hjælpe sig selv med at få gjort tingene, jo bedre. Jeg skal faktisk eksperimentere lidt med et måltid i dag, fordi jeg spiser rigtig meget pizza calzone på min tortillas lige pt, men jeg vil gerne holde mine carbs til ris og havregryn her de næste 2 dage. Fordi det er bare det, jeg sådan har de bedste erfaringer med på min krop. Så derfor har jeg tænkt mig at prøve at lave en pizza på en risbund. Jeg ved faktisk ikke, om jeg har set det nogen steder før. Det var bare en virkelig weird idé, jeg fik her i morges, da jeg var ude at gå. De her weird idéer, jeg får også, så dem, der smager sådan allerbedst. Men nu må vi se. Jeg blev totalt sunburned i år. Og jeg havde en der solcreme på. Mega irriterende. Nå, jeg har lige fået varer ind ad døren, så jeg vil faktisk lige vise jer, hvad jeg havde købt. Græsk yoghurt. Oats. Og det har jeg faktisk købt 2 af. Og så har jeg købt turkeypålæg. Og en hel masse frosne bær. Og blåbær. Og så er jeg lige ved at finde ud af, hvilket outfit jeg skal have på til HYROX i morgen. Altså, jeg skal jo lave den, det ved jeg slet ikke, om jeg har sagt. Men jeg skal jo lave HYROX'en sammen med Emilie. Altså, vi skal lave en double sammen. Så derfor vil vi jo gerne matche stælbide. Noget, vi begge to har fra Define. Og lige nu, jamen jeg vil faktisk ikke vise jer det nu. Jeg viser jer det først i morgen. Nu åbner jeg den her. Og så skal jeg til at skyde content. Så jeg har nu fået klaret de 2 første work sessions. Det er virkelig en travl dag i dag, og jeg tror faktisk, det er virkelig godt, at jeg skal filme, hvad jeg spiser, fordi så husker jeg at få spist. Og det er især vigtigt, at jeg spiser, fordi ellers så dør jeg jo i morgen. Og jeg har lige smurt mig ind for 30. gang allerede, tror jeg. Men vi skal have kogt nogle ris, så det er lige det første, jeg kommer til at gøre. Og beklager, at der roder, men altså, I'm just a girl. Okay, se nu her. Nu er jeg bare virkelig spændt på, om jeg kan få det af papiret. Så det får vi at se. Og så må det her seriøst bare gå galt, hvis det er. Og så skal vi hen og spise. Hvad med?
Okay, syg vinkel her. Altså det stativ her, det er rimelig sæk. Face-test, og efter det så skal I oplade den, for I er ved at gå ud. Potential vil jeg sige. Men det smager godt. Så jeg er nu kommet ud og gå min skridt efter, at jeg har arbejdet noget mere. Nu skal jeg sorry hvis der er larm. Jeg skulle simpelthen have en pause. Så nu går jeg bare i pisse meget tøj ude i den her virkelig varme sol. Men det er det, jeg har brug for. Jeg har brug for min skridt. Prøver virkelig at de-stresse mig selv, selvom jeg virkelig synes, det er svært. Og det er ikke så meget på grund af highboxen. Jeg tror simpelthen, det er fordi, altså, jeg er virkelig en person, der er så dårlig til, når der er sådan nogle ting, jeg ikke er i kontrol over. Og sådan over, hvordan bliver det mod alle de her ting. Så det er virkelig også noget, jeg sådan øver mig på bare at være bedre til at være i sådan helt generelt. Så ja, I får virkelig mange sådan nogle tanker i dag, men det er fordi, det er sådan, jeg tænker, at det er fair nok at dele det med jer. Så min grød med græsk yoghurt, blåbær, ahornsirup er done. Og nu vil jeg nyde det her måltid. Det smager altid godt. Og så skal jeg bare have nailet den der to-do-liste done. Så jeg kan komme på møder, så jeg kan slappe af og blive ordentligt recovered til i morgen. Okay, jeg havde tækket og bedt til, at den her pakke, den ville komme i dag. Og så har jeg faktisk også lige bestilt nogle varer, det vil jeg også lige vise jer. Syltetøj til i morgen. Juice. Sodas. Jeg er især excited over de ting, jeg har bestilt til Joe. Rød bikini. Så har jeg bestilt sådan nogle her. I kan ikke se det, men det er sådan nogle, man kan sætte bag på sin telefon, som sådan her sugekopper, og så kan du søge sætte din telefon op af alt. Det er genialt, når du skal lave content. Og så har jeg fået lavet det her navnetag til Joe. Ej, hvor er det blevet fint. Hvor sød den er. Nå ja. Ej, se lige hvor sød den er. Prøv lige at se hvor sød den er. Du er så dygtig. Og den generer ham engang. Det var det, jeg håbede lidt på, at når det var et halsbånd, så var den ikke irriterende for mig på, når den skulle på. Så det er fucking nice. Så vi er nået til, at jeg skal spise igen. Jeg føler virkelig, at jeg spiser meget i den her video. Nå. Der er ris, oksekød, hytteost, en lille smule mozzarella og lidt tomatsauce. Meget lidt ost, fordi jeg vil ikke have for meget fedt. Men altså, det er jo fredag, så ja. Det vil jeg egentlig bare spise nu. Og så vil jeg lige slappe lidt af, fordi nu nåede jeg det, jeg skulle. Ja tak. Undskyld, hvis jeg smasker, I godt kan høre det. Lidt irriterende for jer. Joe. Det er blevet lørdag. Jeg fik ikke filmet mere fra i går, fordi jeg var simpelthen bare så smadret efter vores gåtur. Så jeg lå bare på langs, indtil at jeg skulle i seng. Og nu er vi stået op klokken 7, og vi stod op klokken 6. Joe havde lige haft et lille uheld i morges. Han har lidt props med hans mave igen. Det er lidt træls for ham. Ellers så har jeg bare lige ordnet nogle praktiske ting. Men i dag har vi jo et stort fokus på at få ekstra meget vand, så jeg tænker lige, at vi allerede starter nu. Jeg er sådan helt finde ud af, om jeg har købt sådan lidt for meget lort. Altså fordi nu har jeg jo både købt også nogle flere ting i år. Jeg har købt riskiks, jam, proteinbar, juice, iced tea, en Monster, C4. Ja, jeg kan ikke lige helt finde ud af, hvor vi er henne i forhold til det. Jeg ender med at have købt mig selv over på grund af det, eller om det faktisk bliver fint nok. Jeg har lidt svært ved at vurdere, hvor godt jeg har sovet i nat. Jeg føler, at jeg har sovet fint nok. Jeg har altså haft nætter, hvor jeg har sovet bedre, det må jeg bare sige. Min hjerne forstår ikke helt, hvad det er, der skal ske nu. Og så alligevel ved min krop det godt lidt. Ja, det er lidt weird. Jeg kan sgu godt mærke, at jeg faktisk er ved at blive lidt nervøs. Og det er også derfor, jeg er så træt af, at vi skal op så sent. Fordi hvis det nu bare havde været her fra morgenen af, så havde det sgu været lidt nemmere. Til gengæld kan man jo sådan noget, carbload lidt mere. Men altså sådan, jeg kan mærke, at jeg begynder at få lidt kuldegysninger og sådan lidt nervøsitetsmave. Det kan jeg ligesom godt mærke er lidt issue. Nu har jeg spist det der måltid, jeg lige lavede. Kan bare ikke
performe sådan med alt for meget i min mave. Og noget, der måske er lidt for mange, kan godt være meget for mig. Så det er derfor, at jeg har spist det allerede nu, og klokken er sådan noget lidt i 10 nu. Så det bliver sgu meget spændende, men jeg ville egentlig bare lige sige, at jeg godt kan mærke, at jeg skulle begynde at blive lidt nervøs. Okay, så jeg har skiftet tøj, og jeg tror, vi kommer til at gå med den grønne overdel og truffle underdelen og hvide socks. Fordi det var det, vi begge to havde, så vi kunne matche. Og selvfølgelig også vores sko. Vi skal synes, at jeg lige om lidt. Nøjertis. Altså, der er stadigvæk så lang tid til, og alligevel så skal jeg have bare smidt nøje på. Det skal jeg slet ikke med. Og jeg kan godt se, at jeg måske lige blevet lidt for fake brun her. Det skal lige have. Det er væk. Men jeg vil egentlig bare pakke min taske, og så opdaterer jeg nok i taxi. Jeg har jo lige sagt, at jeg spiser en hazelnut af en nougat bar. Skal du være klar? Nej, ikke endnu. Det er virkelig et dårligt interview, du har gang i. Så hvad skal du lave i dag? Jeg skal ud og lave en Hyrox. Okay, hvad er det? En Hyrox, det er et race, hvor du skal løbe 1 kilometer, og så skal du lave en øvelse, og det skal du gøre 8 gange. Ja, efter hver kilometer skal du lave en øvelse, og så er der dommere, der hele tiden vurderer, om du laver alting rigtigt. Og hvis du ikke gør, så skal du gøre det om. Og så er det selvfølgelig også på tid. Så alt bliver tracket. Så vi er done, og ja, jeg ved faktisk, man ved ikke, hvad man skal sige. Nej, man ved ikke, hvad man skal sige. Nej. Vi er overall meget tilfredse med, hvordan det gik. Og men fuck, det var hårdt. Ja, det var hårdt. Vil vi gøre det igen? Ja. Ja, det vil vi. Og vi håber ikke, vi får bag med i morgen, fordi vi har lige spist det mest ulækre måltid. Det er det nogensinde her. Men vi skulle simpelthen have noget i skrutten. Ja. Hvad siger du, Sofie? Meget lækkert. Bedste hæppekor til dato. Oh, yes. Very. Så nu skal vi ind og se Pascal Witch, og så skal jeg på hovedet hjem i min seng, inden jeg skal massage i morgen. Nå, jeg tænker, det er tid til lige at snakke lidt om i lørdags. Altså, jeg har været basket lige siden. Jeg tænkte lige, at jeg ville snakke lidt om det hele. Først og fremmest synes jeg, det var fucking sjovt. Og jeg synes virkelig, det var fedt. Elskede stemningen, der var. Elskede de mennesker, der var. Det var bare sådan... Det var virkelig fedt. Og ja, generelt set er jeg faktisk bare... Altså, jeg har det så fedt over, at jeg synes, det var så sjovt. Fordi altså sådan 100%, at man kommer til at skulle lave en Hyrox igen. Sikkert mange flere. Og jeg er bare glad for, at jeg holdt fast i det der med, at den første, jeg skulle lave, skulle ikke handle om, hvor god en tid jeg fik. Eller vi fik, hedder det. Men at vi fik en god oplevelse, for jeg har lyst til at gøre det igen. Fordi personligt er mit ego tit noget, der sådan bestemmer. Og jeg var virkelig glad for, at jeg den her gang kunne styre det til rent faktisk, og sådan, ja, bare fucking nyde det og have det fucking sjovt med det, og så selvfølgelig også for ligesom at have en tid, man kan slå i fremtiden. Men altså, jeg vil sige, jeg er mega stolt, fordi inden vi overhovedet startede med at træne op til det her, altså, jeg havde ingen løbeform. Ingen løb. Aldrig. Og Emilie, hun startede også først op med sådan rigtigt at styrketræne kontinuerligt, da vi begyndte på det her. Hun har også bare rykket sig fucking meget, altså sådan, så alt i alt. Så jeg er mega glad for, at vi gjorde det, og jeg glæder mig så meget til, at vi skal lave flere, fordi altså, det var virkelig rigtig sjovt, og jeg synes, det var så fedt det der med at gøre det sammen. Og det der med, at vi har trænet op til det sammen, og alle de træninger, vi har haft, og det kommer vi 100% til at fortsætte med at gøre, fordi at sådan, ja, det var fucking sjovt. Altså, jeg synes virkelig, det var selvfølgelig også hårdt. Det skal slet ikke ud, som jeg ikke synes, det var hårdt. Selvfølgelig var det det. Vi lavede den på 1 time og 23. Altså sådan, det er egentlig fint nok. Jeg havde nok håbet, bare for at være lidt optimistisk, at vi skulle lave den på 1 time og 20. Men igen, hvis nu det var mit ego, der havde bestemt, så havde den nok... så havde vi nok løbet lidt hurtigere. Men som sagt, så havde jeg lovet mig selv, og jeg også havde lovet Emilie, at vi gik ind i det med, at det skulle være en god oplevelse, og det var ego, der ikke skulle bestemme. Så ja, det synes jeg faktisk er virkelig fedt, at vi begge to formåede sådan at holde fast i, fordi vi begge to godt kan være sådan, vi skal bare være bedst-agtigt. Men må ikke det kommer til en af de andre. Alt i alt, jeg synes, det var fucking sjovt. Og jeg har det lidt sådan, at jeg har bare lyst til at lave flere. Blive endnu bedre til at løbe, og jeg har lyst til at blive endnu stærkere, og jeg har lyst til at blive endnu mere lean. Altså sådan, alle de her ting, det har egentlig bare givet mig blod på tand til sådan at fortsætte den træningsform, den her hybridform for træning. Jeg har gjort det de sidste par måneder her nu op til det her. Det har bare givet mig mere lyst til det. Og altså, det skal bare sige, jeg hadede at løbe. Jeg bander, fucking hadede det. Altså, det gør jeg ikke længere. Det er bare nødt til at sige. Det har virkelig, virkelig været fedt, og jeg glæder mig allerede til, at vi skal til den næste.
på et eller andet tidspunkt. Det skal vi lige have snakket om. Alt i alt 10 ud af 10 herfra. Og så vil jeg jo bare sige, jeg håber, at Emilie ser den her video. At jeg er mega stolt af hende. Jeg ved godt, at jeg udfordrede hende på sådan et meget bart plateau, men at hun turde sige ja til at gøre det sammen med mig, er jeg virkelig glad for. Fordi det benefitede sig ret meget, kan man jo ligesom sige. Så en ting er, at der sker noget hele tiden, men også det der med, at det er en kombination af styrke og især af udholdenhed og løb. Og det er 100% noget, jeg bare har endnu mere lyst til at forbedre mig på nu, fordi at jeg også bare så de mennesker, der var derude. Det var så inspirerende. Man kan jo nogle gange godt selv synes, man er langt, men når man så ser nogen, der er meget længere end en selv, jeg synes, det er så fedt, og jeg har så meget respekt. Og det er virkelig sådan noget, der gør, at jeg har lyst til at fortsætte mig til det, fordi det kan minde en om, hvad det er, sådan, at man stadigvæk har en masse at arbejde på, og man stadigvæk har en masse, man kan opnå, hvis man bliver med at fortsætte at arbejde hårdt for det. Har du noget at sige, Joe? Du skal ikke spise mikrofonen. Tusind tak, fordi du har set med i den her video. Hvis du har set med hele vejen hertil, respekt for dig, så gå ned og skriv Joe. Og ellers, så må I have det mega godt, til jeg kontinuerligt begynder at optage flere vlogs her på kanalen igen. Vi ses.